Hej. Hej. Velkommen til. Tak. Fine mennesker. Tak fordi I vil komme til Lille T-selskab. Jeg må bede jer være stille. Vær stille, når I vælger en kop. Vær stille, når I vælger en stol. Bare vær stille fra nu af. Og så kommer døden og henter deres børn ind i det ubekendte land. Hvor den synger sin egen.